Shop USA's fragtpriser tåler en sammenligning, for vi er utrolig konkurrencedygtige, både på fragtprisen, men også på vores fragtprodukt. Mange kunder handler eksempelvis reservedele til deres biler hos Summit Racing. Og Summit Racing tilbyder også at fragte pakken direkte til Danmark. Og det er selvfølgelig fint, men Shop USA's fragtprodukt er bedre, og du sparer penge, for det er også billigere. Jeg har eksempelvis været inde og finde nogle dele til en amerikanerbil, og dem skal jeg have fragtet til Faxe. Og det skal Summit Racing have $79,23 for. Hvis de fragter dem direkte. Hvis de fragter dem til Shop USA, er fragten gratis. Hvad koster den her pakke så, hvis den bliver fragtet via Shop USA? Den her pakke måler helt konkret 32 pund. Den fragter vi til Faxe, taster 32 ind, den står på pund og klikker beregn. Med flyfragt koster den $68, det vil sige det er $11 billigere end Summit Racing. Hvis du vil spare penge, jamen så er der også skibsfragten, som er $60, og det er så næsten $20 billigere. Så Shop USA kan tåle en prissammenligning, og vi er så trofaste omkring vores fragtprodukt, at hvis du skulle finde fragtprisen billigere hos en anden, så kontakt os, og vi tilbyder prismatch. Mange tak, fordi du lyttede med.